Så er Selected Car Group kommet til Classic Race Aarhus, og vi har denne her gang en stor stand, masser af leasingbiler, masser af investeringsbiler, masser af samlerbiler, og vores venner viser, hvad de har i deres garage. Det fineste af deres gemmer er trukket frem til Gentleman's Showclass. Det her, det bliver en lækker bilweekend. To fantastiske dage i Aarhus startede med Gentleman's Showclass. Vi har Bugatti fra 20'erne, vi har Bugatti op til 90'erne. Så er der Aston Martin, så er der Lancia, så er der Maserati, så er der Ferrari. Altså, man går ikke skuffet fra Gentleman's Showclass. I Cortina Racing følger vi igen hans kongelige højhed, prins Joachim. Tom Christensen. Der har jeg kørt en Lotus Cortina højre styr. Oscar Sisby. Det er jo verdens smukkeste racerløb. Og Michael Holten. Ja, det var jo kongefed weekend. Martin Berner. Dem, der har været her, de har i hvert fald fået en oplevelse, det er helt sikkert. Og vores egen kører, Jesper Ternvald. Og vi skal se, om de kan gøre deres sponsorer Selected Car Group stolte. Jesper Ternvald sidder igen bag rattet af en Ford Escort. Den er jo toptrimmet og tager røven på alle. Det er gået, som det skulle. Vi kom, og vi sejrede. Konkurrencen, den er jo ligesom København. Den kan godt være bedre. Hver evig eneste race, der gælder det kun om at blive nummer et hver gang. Bilerne kan ikke dreje, de kan ikke bremse, de har ingen greb. Jo mere man prøver, jo mere sidelæns kører man, og jo senere man bremser, jo mere frygtindgydende er det, fordi bilen simpelthen ikke stopper. Og når starten går, så er alt jo 110 grader. Forløsningen går, når de der fem lamper, de slukker. Det er tæt på vanvid jo, med Tom og Marco Sørensen. Et godt løb. Jeg var lidt rusten om lørdagen, men om søndagen, der havde jeg med verdensmesteren Marco Sørensen et hammerfedt race fra start til slut. Classic Race Aarhus er jo også et velgørende arrangement, og det støtter Selected Car Group ved at sætte Tom Christensen ind i vores Lamborghini Huracan, som er en super populær bil. Fantastiske dage i Aarhus, hvor vi kører for Race for Kids. Og mærk, folk er virkelig glade. Kører i Lamborghini, super trofæum. Den kender jeg efterhånden, og den kender publikum også. Det er dejligt at mærke, at man både får feedback fra dem, der ser på, og dem, der er med ude at køre selvfølgelig, som har givet nogle penge til at hjælpe børn i trafikken. Så er Classic Race 2021 overstået. Det er overstået godt, for vores vedkommende i hvert fald. I Cortina Racing, der er vi jo så heldige, at vi står på første, anden og tredje pladsen, så det kan jo ikke blive ret meget bedre. Vi har hygget os i loungen, vi havde en fantastisk aften i Selected Car Group. Altså, det er jo en fantastisk dynamik, der opstår, men det er biler, der er vores fælles interesser, og det er ikke biler, vi bare kigger på. Det er biler, vi benytter, og vi har mulighed for at køre. Den her cocktail, den kan ikke være bedre. Selected Car Group siger tak for interessen, tak for støtten, tak for fremmødet til vores tilstedeværelse her i Classic Race Aarhus 2021. Vi ses næste år.